Det har været et fedt løb, men det er jo en rigtig flot rute. Og jeg husker på den første omgang, der talte vi om, det skal vi også huske at nyde, fordi der var rimelig meget nedbør. Jeg synes, det har været fint afviklet og godt. Altså, der var en master på motorcykel hele tiden med, og folk var med officials med fløjterne, og alle de ting fungerede rigtig godt. Fedt løb. Så håber vi på mindre regn og mindre vind næste gang. Det første, der kom op af bakken derude, det var jo Anders Jensen i tiden 2 timer, 49 minutter og 51 sekunder.